er hr. Sjúrður Skaale. Velkommen til. Ja, tak for det. På mandag udgiver jeg en bog om de meget dramatiske forhandlinger om Færøernes løsrivelse fra Danmark, som fandt sted her i huset for præcis 20 år siden. Dengang fyldte Færøerne meget i den danske offentlighed, og det var ikke kun et lille flertal på Færøerne, som ville ud af riget. Følelsen og mistilliden var gensidig. Faktisk var der et stort flertal af danskerne, som også ønskede at kappe båndene over. Siden dengang har Færøerne stort set levet et stille liv under radaren i den danske offentlighed. Men nu har regeringen sagt, at der bør opsættes en militær radar på Færøerne. Det er en stor og meget principiel sag, for vi har ikke haft militære installationer på Færøerne i mange, mange år. Og Færøerne kan selvfølgelig ikke forblive under radaren i overført betydning, når der skal sættes en stor militær radar op i konkret betydning. Så den 13. august forklarede nogle danske forsvarsordførere til Politiken, hvordan de så på sagen. Fra Venstre lød det: det er et problem, at vi ikke har tilstrækkeligt styr på det deroppe. Med den udvikling, der er i øjeblikket, skal der være et godt dansk overblik, og vi skal kunne håndhæve dansk suverænitet. Jeg tror, de fleste færinger vil være med til at tage det her ansvar, hvis formålet er at styrke den vestlige alliances forsvar. Men jeg tvivler på, om man vil lægge fjeld til at sikre dansk overblik og dansk suverænitet deroppe. Fra de konservative lød det: vi er enige i behovet for en radar på Færøerne. Det er utrolig vigtigt, at vi ved, hvad der foregår i vores egen baghave. Vores egen baghave? Der er noget, man har misforstået her. Der er altså 2 forudsætninger, der kan gøre det danske rige til en storspiller i Arktis. Forudsætning nummer 1 er de over 2 millioner kvadratkilometer, som kaldes Grønland. Forudsætning nummer 2 er Færøerne. Det er et meget lille land, men det ligger placeret på et strategisk meget vigtigt sted. Og med havområdet er der så tale om 275.000 kvadratkilometer. Danmarks 43.000 kvadratkilometer giver ikke riget nogen stor tyngde lige i denne sammenhæng. Så når jeg hører danske politikere tale som de 2 førnævnte ordførere, så kommer jeg til at tænke på en vigtighed, som vi plejer at fortælle, da jeg var en lille dreng i Tórshavn. Der var 3 banditter, kan man sige, banditter. De havde begået en forbrydelse, og de havde fået idømt fængselsstraf på 10 år. Men så siger dommeren, at de kan blive frikendt, sat på fri fod på én betingelse. De kan få deres frihed, hvis deres... Ja, så er det. Hvis deres... Problemet er, at denne her historie, moralen i den her historie, er meget vigtig for mit budskab, men jeg er lidt bange for, at formanden vil finde det næste ord i historien upassende, og han vil give mig en reprimande, hvis jeg siger det. What to do. På den anden side, jeg har stået her gennem 9 år. Gennem 9 år har jeg aldrig fået en påtale her på talerstolen. Aldrig. Jeg føler mig lidt som Tottenham-spilleren Gary Lineker, der aldrig fik et gult kort i hele sin karriere. Så jeg tror faktisk, jeg tager den risikable tackling nu, og så må så bare formanden bagefter bestemme sig til, hvad han taxerer den til. Altså, dommeren siger til de her 3 banditter, at de bliver sat på fri fod, hvis deres 3 livgivende organer til sammen er på præcis 20 centimeter. Man plejer at sige, at størrelsen ikke er så vigtig, men det her tilfælde var den meget vigtig. Nå, de kommer så frem til dommeren, og han sidder så med sin målebånd, og han måler den første 12 centimeter. Det ser ikke godt ud. Næste mand,
7 centimeter. Det er jo håbløst. Men så kommer den sidste, 1 centimeter. 12, 7 og 21, de er frie mænd, jublende glade, omfavner hinanden. Men så snart de er uden for retslokalet, så siger den første, ja, nu står I her, men det er mig, I kan takke for det. I havde ikke stået her, hvis jeg ikke havde præsenteret mine 12 i dag. Jamen hvad så med mig? Vi havde sandelig heller ikke stået her, hvis jeg ikke havde vist mine 7, siger den næste. Nej, siger den tredje, det er mig, I kan takke for jeres frihed. Vi havde i dette øjeblik siddet bag lås og slår, hvis jeg ikke havde haft jern. Hvis jeg ikke havde været opstemt. Jeg beklager de upassende ord. Men hvis vi nu går til moralen, hvis vi nu forestiller os, at de her 3 banditter er Grønland, Færøerne og Danmark, så kan vi se to vigtige beskeder i den her historie. For det første, når det gælder rigets betydning i Arktis, så er det Grønland, der leverer de 12 centimeter, Færøerne leverer de 7, mens Danmark måske på en rigtig god dag kan spænde sig op til at levere den 1 centimeter. Derfor er det omsonst at tale om Færøerne som en baggård i denne sammenhæng. Det andet budskab er, at det afgørende er ikke, hvor meget vi leverer hver især, men hvor meget vi leverer i fællesskab. Det vigtige er synergieffekten, at vi tilsammen når de 20 centimeter. Og så skal vi huske på, at vil man gøre sig gældende, så skal der ikke kun geografi til. Der skal også politisk og økonomisk og diplomatisk styrke til. Og der kan Danmark levere de 12 centimeter, mens vi andre kan deles om resten. For selvom Danmark er et lille land, så er økonomien altså 100 gange så stor som de andres. Spørgsmålet er, gør Danmark så det? Investerer man nok? Leverer man de 12 centimeter? På Færøerne har vi lige bygget et nyt forskningsskib. Det er en kæmpe stor investering. Det danske forskningsskib Dana er 40 år gammelt. Spørg på DTU, hvad man synes om det. Militærets 2 mest benyttede inspektionsskibe i Nordatlanten er over 30 år gamle. Spørg Arktisk Kommando, spørg Færøernes Kommando, hvad man synes om det. Hvis vi sammenligner med Norge, så gør Danmark ikke meget for at være med forrest i feltet af de lande, som vil præge udviklingen. Jeg synes ikke, man satser nok. Jeg synes ikke, man leverer de centimeter, som man burde. Jeg har selvfølgelig den største respekt for den indsats, som Danmark og danske soldater yder i Afghanistan og Mali og andre steder. Men hvis man lagde en større del af ressourcerne på den del af planeten, hvor riget rent faktisk ligger, så kunne man også gøre meget godt. Og man kan også være en meget god og stærk partner til USA på sin egen hjemmebane, så at sige. Og hvis man så ikke bare inddrog de færøske myndigheder i beslutningerne, som jeg tror, at denne regering også gør, men også inddrog færøsk erhvervsliv i de praktiske opgaver, der skal løses, så vil man styrke følelsen af fællesskab i riget. Militærskibe behøver man ikke at sætte i udbud i hele Europa. Og der er 3 skibsværfter i riget, hvor et er på Færøerne. Så invester dog og sørg for, at alle 3 værfter bliver inddraget. Færøernes 2 civile beredskabs- og inspektionsskibe skal ligesom de danske militærskibe erstattes med nye. Og man kunne måske kombinere Færøernes nye skibe med militærets nye skibe. Det er bare en tanke, jeg har, men opgaverne overlapper i hvert fald, og der er penge at spare. Og det er altså gennem inddragelse på det praktiske niveau, at man styrker følelsen af fællesskab. En ny radar. Lad dog færøske virksomheder være med til hele projektet. Ikke kun som arbejdstager, men også som rådgiver. Vi har de 20 centimeter på plads, når det gælder geografien. Vi kan også nå de 20 politisk set. Og så kan vi faktisk blive en stor magt i Arktis. Vi bør stå sammen, og vi bør stå sammen med de nordiske lande. Alternativet kan blive et Arktis, der bliver styret af lande, som ikke deler vores værdier.